Flere og flere danske mænd vælger nu at træde åben frem og forklare, hvorfor de har valgt at lade sig sterilisere. Det valg, jeg har truffet, det er hensyn til den danske befolkning, og jeg siger, at jeg synes, det er vigtigt, at vi får løst nogle opgaver, det er til gavn for den danske befolkning, og der må jeg så sige, så er der nogle ting, jeg prioriterer væk her. Vi takker den nye miljøminister.